Hej YouTube, det er Mathias, også kaldt Mik her, og ja, jeg vil vise jer lidt rundt inde på den her Faction PvP server. Og jeg har lavet min anden video, eller min første video, det var den anden video, altså den sidste video jeg lavede. Og det er ikke den samme som det her, den her, ja. Men ja, jeg viser lidt rundt og sådan lidt. Det er så en af venners hus, det her. EJB LC08. Også kaldt Niklas, men han foretrækker at blive kaldt EJB. Det er hans hus og hans kiste. Se alle de noob ting her, mand. Nå, ja. Og så det, her plejer vi at have får inde, men de er væk. De flygtede fra os. Nå, ja, og så her, der er min kiste. Og her sover jeg normalt. Og bor bare sådan. Det er metal, tror jeg, mange lige noget med. Nå, ja. Jeg skal fortsætte rundvisningen. Ja, jeg skal lige noget med. Hvorfor er der et hul der? Nå, lige meget. Nå. Ja, så lad os få gjort. Hvad? Så falder ned i det. Hvem er det? Hej YouTube! EJB her, også bedre kendt som Niklas. Men der er en kylling, okay, vi fanger den. Det er rart at være så få lov til at komme med i videoen her sammen med Mathias. Også bedre kendt som Mik. Inde på den her server, også inde på Minecraft. Men det er min første video. Jeg håber I har set den med Mathias han har lavet. Pizza. Ja, med pizza. Vi skal nok lige sende et link om det. Men jeg håber I vil synes godt om vores video. Så vi vil starte ud nu her. Men vi ser lidt rundt. Okay. Niklas, du fortæller lidt om tingene. Vi starter herovre. Okay. Ja, kom nu. Det her, det er så vores kakaomark. Eller, jo, kakaomark. Farm. Og så, ja, farm. Bare lad. Det er jo nok mere en mark, men altså, okay. Og så har vi nogle træer her. Fordi vi gider ikke helt at gå efter dem. Vi er ret dogne, faktisk. Meget dogne. Ja, nemlig. Og det er så vores landsby. Hvor vi henter mad, eller seeds. Ja, vi viser dem det. Kom. Ja, nemlig. Prøv lige. Nå ja, og der er MMO inde på serveren, så I kan gøre det her. Højreklik, og så kan I grave meget hurtigt, og så kommer der raketter. Det er bare pisse irriterende nogle gange med de raketter. Ja, det lægger lidt. Nå, kom. Men, hvad hedder det? Så, hvad hedder det? Det skal vi nok fortælle. Måske også vise. Der var vores gamle home. Det lå også ved en village. Her. Ligesom det her. Det lå bare inde i village. Prøv at komme og se alle de her kyllinger. Kommer ned og tøjer, fucking små børn. I den village, der blev vi angrebet. Eller griefed. Vi nok kalde det. Glor du på? Niklas, hjælp mig, han står og glor på mig. Okay. Men i den village, der havde vi nogle ret gode ting, og så blev vi griefed. Det var lidt irriterende, faktisk. Men vi er kommet godt i gang igen, synes jeg. Synes jeg også. Ja. Ja. Men se lige alt det weed, vi kan ryge og skæve. okay. Nå ja, det der med Able mods og retter, jeg har ikke fået det væk endnu, men der er ikke nogen, der skrev en kommentar til det endnu, så jeg ved ikke, hvad det er, eller hvordan man får det væk, så. Men I er velkommen til at skrive en kommentar. Og hvis I kommer ind på den her server, så er I også velkommen til at skrive hej til os. Vi svarer meget gerne, og så må I også godt lige skrive, hvor I har set os henne, så vi ved det. Og hvis I nu skulle komme til vores home, så lad helst være med at grief det, altså, men vi viser ikke fælderne nu, fordi det er dumt. Men altså, hvis det er, så kan I godt komme med i faction, men altså, der er ikke så meget med det at gøre. Det er bare, hvis I nu griefer det, så er det jo lidt nederen for os, ikke? Og nu, så er vores næste video, det bliver nok på en anden server eller sådan noget måske, hvis det er. Men Mathias, jeg har lige fundet en mine hernede, faktisk. Fedt. Det kan vi gå ned og undersøge med YouTube lige om lidt. Vi skal bare lige have noget mere weed, så vi kan ryge os lidt skæve.
Ja, kan du så ikke lige tage en pickaxe med to Det er jernpickaxe? fint. Nej vel? Altså, jeg er så kun ved landsbroen. Nå, så når du kommer op igen. Vi skal vise noget mere, Niklas. Lad os vise lidt mere imens. Så. Nå, lad mig fortælle videre om det der med æblemods. Hvis I ved, hvad det er, og hvordan man fjerner det, så må I meget, meget gerne skrive en kommentar. For jeg synes, det er irriterende at have retter på, og... Ja. Nå, det... Men hvor er du henne nu da? Jeg er lige over for noget weed. Nå, så går jeg bare op og laver pickaxen. Jeg bruger bare dit jern, okay? Næh, og de Jo. Hvordan kommer efter dig, Niklas? Så gør jeg bare sådan, så du ikke kan komme op. Jamen, det er fint, Niklas. Det gør du bare. Hvorfor jeg så opfører dig? Ja, okay. Fair nok. Jeg prøver at lave en diamant. Vi har lige måske nogle problemer her. Hvad? Øh, Jeg laver det til dig, bare roligt. okay. Tak for det. Jeg synes faktisk, mit hus det blev meget pænt. Ja. Altså, normalt så plejer det at være dødt, men I er også velkommen til at tage min idé, hvis det er. Eller, ja. Det er så ikke helt min idé. Jeg har faktisk... jeg kan ikke helt huske, hvor jeg har fået den fra, men... I hvert fald lidt et andet sted. Og lige inden vi går ned om Miners Rød, hvis det er lige lidt skæve her, kom. Men, ja... Kraftet med John. Hallo, Mathias? Ja. Det er bare, hvis der er nogle børn, der ser dem. Vi skal lige hentyde til, okay? Ja, fuck børn. Altså, I skal ikke gøre det derhjemme, vel? Det må I helst ikke. I må ikke ryge hø. Niklas, EJB, vent om. Okay. Vi skal lave noget fight. Nej. Jeg henter mit baseballbat. Nej, nu kommer vi altså ned. Jeg henter mit baseballbat. Jamen, altså. Så henter jeg mit baseballbat. Så er du selv udenom det nu. Nå. Bevares da. Kom, Linda, for nu. Nej, vent nu lidt. Nu skal jeg lige være færdig. Jeg har rollet mig skæv. Jeg skal kraftedeme have noget nu. Nå, men så må du vente. Jeg har mit baseballbat med. Hvad er det? Kom. Det er en pind. Det er et baseballbat. Det er en pind. Det er et baseballbat. Det er en pind. Vent dig nu bare om. Nej, nu skal jeg lige bygge mit hus til. Nå. Nej, wow, rolig. Skal jeg blive aggressiv, hva'? Jeg har et baseballbat. Undskyld. Jeg skal nok... Kom, okay. Nu er du oppe. Ja, rolig. Prøv lige Op vent med hænderne bag ryggen. Ja, okay, så. Okay. Godt, du er god til at bøje dig forover. Det skal så lige siges, at... hvad hedder det? Det er som sagt vores første video. Eller min første video. Min anden. Ja. Det er fint nu. Okay. Så jeg har ikke prøvet det før. Og, men han kommer til at være med i mange flere. Ja. Hvis han ikke bruger mere tid på Jens. Ja. Og Jens han er så en... nørd med et stort hoved. Nej, Mathias, det er han ikke. Nej, vi mobber ikke Jens. Vi er ikke racistiske mod ham. Nej. Hvis det kommer så langt, så er vi overhovedet ikke racist, altså. Altså, okay. Men det var ikke så meget det. Men Jens, han kan også risikere at komme med i måske der være på en af vores videoer. Det er ikke sikkert, men måske. Han er altid på Skype, men han tager den ikke, når vi ringer til ham. Ja, så der er omkring nok 20% chance for, at han kommer med i vores video. Altså, mere er der ikke. Det kan godt være, det lyder lidt ondt, men altså... Prøv, jeg varmer lige røven, mand. Bare godt ind i ilden med den. Goddammit, nu fløj alle mine ting ud. Nå, men vi vil gerne have ham med i videoen, også... ja, meget gerne. Ja, også måske 2 andre. Ej. Ja. Vi behøver sikkert nævne deres navn. Men det kunne godt være. Ja. Men hey, jeg tror i det her afsnit kunne vi lave en pool lige hernede. Ja, vores pool-afsnit. Så kunne vi Nej, ikke der. Der, hvor jeg har allerede bygget. Skal vi se, om jeg kan overleve heroppe? Præcis, nej, prøv. Der er is.
kan du ikke. Jamen, kan jeg hoppe ned? Nej, det kan du ikke, Mathias. Der er for langt. Kan Nej, du dør. Du splatter. Kom her. Hvad laver du? Så du kigger på min kiste? Hallo? Nej! Ikke tage min... Så smart. Nej, hvad? Du er syg i hovedet. Nu mister du det jo. Ja, det er fint. Det er bare slip min. Nej, det er ikke. Det er... Vi skal lave en vippe. Nej. Gå nu væk, Mathias. Seriøst. Lad være. Farvel. Hvad? Mathias, seriøst. Stop. Prøv lige at stoppe, okay? Mathias. Jeg nåede det. Jeg klarede det. Jamen hallo, jeg har foreslået, eller... Ej, jeg har det her klamme klistrende creme på min finger. Bla bla. Bla bla. Hvad hedder det? Jeg havde... hvad er det hedder? Prøv lige. Giv mig lige 2 sekunder. Ja, han tænker lidt dårligt. Tror du så godt, jeg kan nå det, hvis jeg bare står her og hopper? Nej, det kan du ikke. Jeg vil foreslå... Sådan der var den. Jeg vil foreslå, Mathias, ikke? Nej, stop. Lad nu. Det du rammer foran, du dør. Jeg skal bare F. Nej, nu mistede vi power, Mathias. Ja, jeg mistede kun lige lidt. Ja. Giv mig lige noget. Nej, prøv lige at vente. Hallo, prøv lige at høre efter, hvad jeg siger. Okay? Vi går ned i minen, okay, om lidt. Og så dernede, der skal få materiale. Og når vi har gjort det, så går vi op ad minen. Ej, Mathias. Lad være med at bygge her, det skal faktisk... Nej, jeg skal derud, din... Det skal være min altan. Så går det væk. For helvede, Niklas, jeg døde kraftet igen. Du mister power. Ja, men det er på grund af, at du ikke lader mig hoppe. Nå. Okay, hvad har det med sagen at gøre? Ja, det har det bare. Hvad? Altså, skal jeg også til at have sådan et skilt, at de der vil lave selvmord, de ikke må? Sådan et skilt, hvor der står ingen selvmord, tak. Skal jeg til at lave det? Klarer det? Jeg klarede det, kraftet. Det er godt, det der, drenge. Hvis I ser den her video, så giv mig lige high five. Nå. Nej, jeg tror min mor kommer nu. Nej, det gør hun ikke. Niklas, du skal ind og have Kaja. Halla, Niklas. Ej, vi snakker bare sådan her for sjovt, okay? Niklas, han snakker nogle gange sådan rigtig sådan. Gør det. Det vidste jeg ikke. Ban, rusjebane. Nej, lad nu være. Han seriøst, stop. Lad være, det var sandt. Jeg vil lige prøve den, Prøv lige at høre efter. Ja, hvad så? Jeg lytter. Niklas, Poolen. Aggressiviteter, han skal ikke. Nej, det har jeg ikke. Problemet er bare det, at Mathias han hører efter, hvad jeg siger. Vel, så går det altid galt for ham. Jeg hader at høre efter. Jeg hader skolen, altså. De prøver at lære mig noget, men det går ikke så godt. Det virker ikke for dem. De er fucking dårlige. Har I hørt om Nagauden, drenge? Altså alle dem, der går i skole. Nej, Nå, fortæl det, du vil sige. Nu er jeg oppe i mit springvand. Okay, prøv at høre her. Okay? Skal jeg blokke det til? Nej, du skal ikke. Lad være! Nej, jeg spørger, om vi skal stoppe vandet. Ja. Tak. Nej, der står med skilt, så kan jeg... Prøv at høre her. Okay, jeg har foreslået, nu har vi sådan mange... Prøv lige igen. Nu har vi så meget grus, eller gravel. Bestemmer selv, om du vil sige det på dansk eller engelsk. Ja, vi siger det på... Dansk, det forstår flest. Ja, okay, nu har vi så meget grus, ikke? Så prøv, kom her, hvor jeg er. Jeg kommer lige op i F-rummet, jeg har lige hoppet ned. Kom så, Mathias. Kom der, lille Niklas. Okay, prøv at se her. Kom her. Hallo, hvor bliver du af? Står lige her. Kom her, kig her. Prøv lige at åbne dine øjne, og så kig her. Prøv lige at kigge min syge idé. Pas. Luk alle øjnene, ellers så flyver de ud af hovedet på dig. Okay, er du klar? Prøv at kigge her. Voila! Hvad siger du så? Det er det perfekteste sted til at lave en pool. Nej, ikke? Nej, okay. Jeg har allerede hentet vand nu. Kan du så ikke claim? Fordi der er heller ikke... vi mangler lidt power, på grund af, der er en, der døde meget. Det er dig, Niklas. Skråster F power. Jeps. Ja, vi har -1.
Okay, så hvor lang tid skal vi overleve? På grund af, at du skulle dø hele tiden. Mhm. Yep. Så sidder vi her. Sidder og hygger. Jeg venter lige på, at poolen er fyldt op. Fuck. Jeg har Du, problemer. du, du, Kan jeg godt nå at hoppe herfra? Det ved jeg ikke. Altså, som min mor sagde, det hun var mindre. Der er kun én måde at finde ud af det på. Jeg synes godt nok, der er mørkt her. Jeg ved ikke. Jeg har bare lyst til at gå ud på eventyr nu, Mathias. Kom. Vi skal ud på eventyr. Jeg har sgu ikke lyst til eventyr. Jo, du har. Kom. Kom så, Mathias. Lad os gå på eventyr. Hvad helvede? Lad os gå på eventyr. Jeg har mere vand med, noget vand med. Okay. Rolig. Jeg vil bygge en vandseng. Er det den ligesom i den anden server der, hvor du byggede den? Ja. Altså, jeg vil sige... Jeg er mega god til at bygge vandseng. Bare vær ærlig, Niklas. Nej. Ønsker du kunne det samme? YouTube. Det er det ikke. De kan ikke høre dig. Nå, okay. Det, kan. YouTube! Okay, det er gas. Undskyld. Det er gas, siger hun også i går. Ej, ja. Nu hvis der er nogle jøder, der ser den, så er det... Undskyld. Undskyld. Jeg tror, at de bliver mere søvn, når du siger det. Altså... det er ikke personligt, vel? Det er ikke personligt, okay? Han hader jeg bare. Sådan er det. Nej, det gør jeg ikke. Altså, det er bare ikke personligt, vel? Altså, Jeg har lavet noget ind i vandkilden. ja, det er flot. Du må aldrig tage noget personligt, som man siger i en video. Nej, altså... Hallo? Ja. Nå, okay. Nej, men det lød lidt som eko. I må altså ikke tage det personligt. Nej, Niklas, han kan være lidt dum nogle gange. Det må I ikke. Og nogle gange kan han være meget racistisk, men han mener det ikke. Nå, okay. Det vidste jeg så ikke, jeg kunne. Men altså, det Mathias op. Han ser alt. Alt. Åbenbart. Nej. Det sagde min mor også, da jeg blev født. Han er jo fantastisk. Det er det barn ser alt. Mor, hvorfor havde dig og far sex i går? Det havde vi sgu da ikke. Dumme, hvad? Jeg så det ind af nøglehullet. Ej, jeg elsker, altså, når ens mor og sådan noget, Nej. jeg elsker at kigge ind i nøglehullet hver gang. Nej, men det synes jeg. Så lukker hun. Nu sidder der sikkert sådan nogle... Børn og tænker over det. Nej, ikke... dem der er i konfirmationsalderen, ikke også? Sidder. Ikke? Men, hør her, okay? Jeg har fået bygget poolen, prøv at komme og kigge. Ja, men nu forklarer jeg Vi lige skal nu. bare lige op på dit, vi skal bare lige op på dit tag først, så kan vi hoppe ned i den. Nu forklarer jeg lige nu, okay? Det gør jeg i YouTube. Nej, det gør jeg ikke. Så, okay. Nu sidder der sikkert de der unge børn der skal snart konfirmeres, okay? Det er også. Ja. Jeg kan godt fortælle jer, hvornår vi skal konfirmeres, og hvor vi skal konfirmeres henne. Og Nej. hvad dag og hvad tidspunkt. Nej. Hallo, det skal du ikke fortælle dem. Kommer de jo. Det er fedt, så får vi gæster. Men så skal det også være dem, der følger os på YouTube. Ja, men så skal det bare være dem, der ser dem. Ja, okay. Jeg tror, vi kalder den her episode Niklas og Mathias. Nej, lad os kalde den episode E og D. Og Mathias. Hvem søger på EJB inde på YouTube? Ja, det er der ligesom nok nogen, der gør. Hvem søger... Nej, kan vi så ikke bare kalde den Minecraft eventyr? Jo, Minecraft er winter. Ja. Og vi laver også en winter map, Hvad er det? hvor der er nogen, der sender et map, vi skal klare os noget. Eller en map, som vi skal downloade og klare. Ja, men jeg har ikke... Nej, vi bruger bare Lasses. Men Lasse han er ikke på. Nej, men jeg får ham på, jeg ved, hvor han bor. Mm. Nå, Niklas, kom her, prøv at komme bag dig. Nej, prøv lige at vente. Jeg så jeg bare smadre Nej. jorden. Nej. Undskyld, prøv lige rolig. Jeg skal bare lige... Eish. Kommer der også forstyrre hele tiden? Nej. Nej. Hvad laver du? Gå væk. Du var lige ved at falde. Nå, kom her. Prøv at gå herop. Og så gå herop. Og så går vi sådan her, Niklas. Nej, vi skal ikke lave bungee jump ud for mig. Det vil jeg ikke acceptere. Okay, prøv at se. Guk. Er du racist nu igen? Guk. Sådan. Værsgo. Der har du din Jeg vip. skulle da gøre det, fordi du sagde, Dan. det skulle da mega dårlig vippe. Har du overhovedet prøvet at lave en vip før?
Nej, det har jeg ikke, og jeg gider heller ikke at have, at du skal lave den op for mit hus. Okay? Nej, ved du hvad? Jeg tror faktisk, jeg sletter det her uld her. Og så bare sætter træ. Niklas, sådan her er en vippe. Den skal være psykopatisk. Prøv at kigge. Nej, Niklas, kig på den her vippe hernede. ja, det... Bro, den er god. Den er god, Mathias. Den er god. Sådan. Jeg dør, Niklas. Jeg drukner. Har du ikke lært at svømme, eller hvad? Jeg har faktisk problemer med at svømme. Mhm. Altså, jeg har haft svømning 2 år. Ja. Med skolen, og det var, jeg er mega dårlig til at svømme, ved jeg godt, fordi Han druknede. jeg gik jo på det bedste hold. Det betyder, at jeg var dårlig. Det gjorde jeg 2 år i træk, så det betyder, at jeg er dårlig. Åbenbart. Jeg har fundet en meget bedre vip. Jamen, ikke for mit hus af, vel? Hvordan kan du se det? Okay, det er jo ligesom lidt svært at bemærke, at der kommer sådan... Sådan en sort ind, når man er flyvende. Undskyld igen. Det skal ikke tage personligt, vel? Ej, det er bare gas. Ej, det er det. Sig nu. Men Ej, vi elsker YouTube. ja, så kan vi lige så godt fortsætte. Ja, Altså. vi kan lige så godt bare fortælle det videre. Niklas, han skulle til at sige, at det var gas. Ja, og Og det så- var ikke så mange, der kunne tage. Mathias, han har en historie om Auschwitz, som... Eller en lille svitser. En lille, det sagde hun også i går. Nej, det tror jeg faktisk ikke, hun gjorde. Gjorde hun altså ved Jens. Lad nu være, Mathias. Ved du hvad, vi sletter den video der. Nej, det er gas, Jens. Du kan tage det. Så er der nogen, der kalder Mathias. Jeg tror, du er nødt til at slette. Niklas, Nu står man lige inde på mit værelse nu. har du set inde på serveren, hvad der står? Prøv at læse det. Ja. Men det kunne det være. Der står jordbær, Mathias. Ja, det gør der. Prøv lige 2 sekunder. 2 sekunder. Ej, nu kommer det, nu kommer Sluk din mikrofon. det. Nå, Niklas' mikrofon gik i stykker. Ej, han slukkede den bare lige, for der var en, der skulle snakke med ham. Jeg tror, det var hans mor. Ja, men I hope you like that video here. Skal vi lave noget brød? Niklas ved det. Skal vi gå op og stjæle fra hans kiste? Altså, Mathias, selvom han har slukket mic i går, så kan man godt høre, hvad du siger. Ja, hvorfor slukkede du din mic? Jamen nok, fordi de står nede på mit værelse, så jeg skulle have kage. Niklas, han er så fed. Han blev ved med at spise kage. Og vi er ikke protestanter mod fede, bare rolig. Jo, Niklas, han hader fede. Åbenbart. Kan du ikke bare tage kagen med på dit værelse? Grantræ? Nej, jeg kan jo ikke. Har du ikke mere egetræ? Hvad sker der? Nej, jeg kan kom ikke til at grantræ bruge alt til dit noget. weed. Jeg har brugt alt dit weed. Gå nu væk. Mathias, jeg kan ikke bruge grantræ. Det er ikke acceptabelt. Jeg er nødt til at smide det ud. Kan du ikke bruge egetræ? Nej. Jeg kan kun bruge Nej, jeg kan kun bruge egetræ. Så skal du Det er måske ikke acceptabelt. tjekke lidt bedre efter, for jeg har lige skaffet os mere egetræ. Jamen, så Jeg giv synes, mig det er så godt, at der er MMO inde på serveren, men jeg synes, det er dårligt lavet, at den er så kort, MMO'en. Den skulle være meget længere. Altså, den skulle være meget længere tid, men de har valgt at tage det, så det var 2 minutter jo, så du kun kan nå at fælde et træ. Det er jo pisse protestantisk. Jeg tror, det udtales irriterende. Det gør det nok. Niklas, prøv at se kyllingen, den er blevet stor nu. Det er fint. Nå, jeg har noget egetræ med til dig. Nu er det ligesom for sent. Nu skal jeg ikke bruge det, Mathias. Ej, det er brød! Nej. Jeg har brugt alt mit weed. Yes! Jeg fik det! Nej, undskyld. Jeg skal nok give dig det. Jeg skal have det hele. Jeg ved, hvor meget der var. Undskyld. Ja, det var... Her der er dit egetræ lort. Hvad er det? Næste gang du tager mit weed, så kommer jeg efter dig. Undskyld. Okay, nu skal vi vise jer en lille hemmelighed. Jeg håber ikke, I kommer ind på serveren. Se her. Dun. Det skal du ikke vise dem. Der har jeg mit dun, weed-lager. Dun. Kan I se alt det weed der?
Det er altså skaffet. Det er altså skaffet selv, og hvis admin han ser det ikke også, så bliver Mathias smidt ud af serveren med det samme. Direkte. Jeg blev direkte bandet. Ja. De hader weed inde på den her server. De er Ja. racistiske mod weed. Ikke. Hvis de ser en med weed, så kommer de efter os. Ja, så holder de ikke op, før du er død. Og smidt ud af Og serveren. Niklas, han havde jo så weed sidste uge, så admin kom ind i går. Han tog sådan en gren op i går, og stod og slog Niklas. Ja, det gjorde mega ondt. Prøv at se, hvis du bukker lidt, Niklas, så kan jeg også se, at han er rød. På bugter. Nej, lad være. Bugter nu. Okay. De skal se, du er rød. Nå, men det kan de godt. Jeg er en kage på pokker. Ja, ryk dig nu! Eller duk dig! Eller, ja, Han prikkede mig lige i hovedet. ryk Lad være! Gå væk! dig! Jeg smadrer dit... Jeg sætter ild til dit lille hur. Ild til. Ui. Undskyld, YouTube. Niklas, der er ild i mig! Jeg dør! Jeg sætter ild. Nej, hvad laver du? Mathias, seriøst! Hvad? Det er ikke mig, det er fordi, der er ild i mig. Gå væk! Nej, mit hus! Der er ild i mig. Sådan. Jeg hopper ned i poolen. Det var bedre. Niklas. Jeg brænder op. De kommer igen. Nu kommer. Så slukker han til mikrofonen. Ups, YouTube, prøv at se her, YouTube, se her, YouTube, se her, YouTube! Hvad skal YouTube? Niklas, der er ild i mig! Der var stadig ild i dit tag. Hans mikrofon fucker. Nej, det gør ikke. Nå. Hvad så YouTube? Der var stadig ild i dit tag. Nej, det var ikke. Og jeg hoppede op i det og slukkede det. Nå. Se, der er stadig ild! Lad nu være, Mathias! Seriøst, jeg dør nu! Jeg dør, Mathias! Okay, jeg har en halv pæ tilbage, mand! Nu brænder mit hus! Seriøst, Mathias! Stop! Du tog jo alle mine ting ned i Er du klar? Nej! Mit hus! Seriøst, prøv lige... Du tog alle mine ting, de lå i poolen. Jeg dræber dig nu, Niklas. Lad nu være, Mathias! Seriøst! Nej, men så giv mig mine ting, de lå i Men poolen. jeg har en halv pæ! Stop dog! Prøv lige vent! Rolig! Slap af, Mulle! Ja, sådan her. Jeg skal have min direhak. Nå, der. Og mit sværd. Ja, slap dig af. Og mit brød. Så lad være med at sætte ild til... Du Og min lighter. har jeg givet dig, mand. Du giver mig bare alt det weed, der du ikke kan bruge til en skid. Også for det der, du kan få. Ja. Hvad er det? Hvad? Fucking dyr, så fik du det alligevel med. De jobber, de er sure. Niklas, har du set... prøv lige at bakke lidt tilbage, der er ild i dit hus. Nej, Så fik du alt det lort, så fik du alt lortet, som du stod og droppede til mig. Nej, det vil jeg gerne have. Så er der hul i mit tag. Nej, Mathias, lad nu være. Jeg synes, det nederen, det gik ud over mig. Kan du ikke lade være, Mathias? Gider ikke af det. Man kan kun se min ryg, så man ved aldrig, hvem det er. Mathias, nu er de ikke den bokker. Lad være med det, lad være med det der! nu vil de voksne ikke have de børnene leger op på taget. Det er nødt til at lukke af. Parkourbane. Jeg kan ikke engang komme op på dem. Det smager godt. Prøv nu, jeg ved, hvor du bor, Niklas. Skal jeg sige det? Nej, for du ved det ikke. Hvor bor jeg? Jeg elsker at svømme. Hvor bor jeg? Kom. Jeg elsker det her vand, det ikke er vådt. Niklas, jeg bruger altså ikke den vip der er dernede. Jeg bruger dit tag. Lad nu være, seriøst. Hallo, det ser mega sjovt ud. Prøv at løbe i luften. Prøv at løbe i luften, når du springer. Det gider Jeg filmer det, Kom. Kom nu! Vent. Nu kommer jeg op efter dig. Jeg Jeg har lighteren med, Niklas. Sådan. Okay, klar. Jeg filmer. Løb Okay. i luften. Damn. Det var forkert. Okay, jeg kunne ikke have lavet den 360. Flip. Prøv at bare hoppe ned for dit tag. Skynd dig, inden dine ting fjerner sig fra jorden.
med ild, som jeg har sat lige ved siden af. Nå, men nu har jeg blokket det af. Så du kunne komme. Niklas, se dine ting. Der er ikke noget vigtigt derinde, vel? Sådan, jeg er her. Jeg er her. Jamen. Åh, meget godt. Niklas, hvad er det? Ja, hvad laver du, mand? Er du dum? Nå, hvis du har blokket dit hus af, så må man bare bruge det. Hvor fanden blev mit brød af? Hey, du stjal mit brød! Nej, du gav mig det allerede lige. Hvis du... Hvis jeg ikke... Okay, undskyld, lad nu være, Mathias. Hallo, seriøst. Jeg gider ikke... Ej, med at kaste sådan. Jeg gider ikke alt det. Kan vi ikke gå på eventyr? Vi skal ud på eventyr. Det var jeg mangler 2 stykker brød. Ja, dem spiste jeg. Nej, lad nu være! Ikke mit træ! Gå nu væk! Svin. Hallo, nu er det seriøst ikke sjovt mere. Jeg er lige for game. Jeg er lige for game. Jeg mener det. Vibba, du redder mig. Ej, så gik ilden ud. Altså, jeg ved ikke, hvor lang tid jeg filmede. Skal det bare være en lang en, det her, eller hvad? Ja, det kan det godt. Nå. Eller kan vi bare sætte dem i flere episoder? Nu skal vi gå på eventyr. Kom. Ja, vi går på eventyr. Nu har vi fået lavet pool, og jeg har lavet brunt. Ud på eventyr. Jeg kan ikke glemme, at så kommer du bare lige pludselig sådan ind på serveren, hvor der står Niklas has joined the game. Okay, det gør du så ikke. Men så kommer du bare ind på serveren. Jeg vidste da seriøst ikke, du ville være inde på serveren og sidde gemt dernede i et hul. Min dejlige kylling. Jeg skal lige lege med dig. Hvad skal vi egentlig kalde videoen? Det ved jeg ikke, vi finder på noget. Men jeg ved, hvad vi skal kalde kyllingen noget. Altså alle dem, der sender en video, skriv i kommentaren, hvad vi skal kalde kyllingen. Ja. Og det må I helst ikke få os, husk det. Og hvis I skulle komme ind på videoen, eller på serveren, så må I ikke dræbe den! Nej. Så må I godt prøve vores pool. Hop fra Niklas eller EJB's tag. Ja. Jeg elsker ham. Nej. Ikke lige frem. Men det koster 10 kroner per tur. Hallo, det begynder at blive nat. Skal vi ikke tage en søvn, eller hvad? Oh my god, søvn er næsten helt fuld. Det plejer det næsten aldrig være. Hallo, så læg din ting, så er det drop party måske. Jamen, der har næsten lige været drop party, da jeg blev smidt ud. Ligeglad med. Hallo, vi skal skaffe nogle nye får. Jeg synes, vi skulle gå på eventyr. Vi går på eventyr, ligesom i eventyrtid. Jamen, jeg har pickaxe med, og jeg har mad med. Jeg har også det hele. Lad nu være med at kigge. Undskyld. Hvad var det, vi stod til? Jeg håber ikke, I kan se mit Skype. Ja, det var sgu da gengældt for alle de gange, du kiggede min kiste. Præcis, skorpen, den er helt hård. Det er irriterende. Når du er død, var Niklas? Nej, det gør ikke. Nå, lad os skynde os. Lad os skynde os at komme afsted, Niklas. Kom, Mikase! Kom. Hey, hvad laver du? Sover du i min seng? Skal du? Er du dum? Så er ikke nogen ting. Nej, lad nu være! Nå, lad os gå på eventyr. Der er ikke sket noget, så kan vi bare hygge os lidt. Bare det røg, jeg håber, I skynder jer at finde på et navn til kyllingen. Ja. Nå, men Niklas, på kig til kyllingen. Hvor lang tid tror du, den overlever? Hele dagen. Kylling! Og hvis vi mister den kylling der, så skaffer vi bare kom. Skal vi gå ned og bolle lidt med landsbeboerne? Nej. Hey, der får! Jeg er ligeglad. Jeg så, den der mine der, den kunne vi gå ned i, Mathias. Jamen, det kan vi godt. Jeg synes ikke rigtig, der er nogen, som bliver her. Nå, der er en creeper der. Og så et skelet der. Jeg ved ikke, jeg skal lige hurtigt sætte min teststykpack på. Ikke! Hvad? Undskyld. Niklas? Ja? Ved du godt, hvad du lige har lavet? Nej. Du hoppede. Ja. Inde på en mark. Kan du huske, og jeg kan se en endermand. Hey, dem har jeg faktisk set. Og så kan jeg se en edderkop, der angriber mig nu. God. Gå væk med dig! Se, han står stadig bare her. Der er 2 nu. God, jeg er bange for den der endermand der. Spiser lidt mad. Jeg er med i dens familie, så... Hej, endermand!
Jeg kan ikke huske dig for alle julefrokosterne, dit lille dyr. Niklas, han går efter mig. Jamen, jeg følger bare efter ham. Kom nu, kom! Og klar, hvor længe jeg vil have gjort det der med ham. Gemmer mig. Hej, landsbybor. Nej, kom nu, mand. Hvorfor går de ikke ind mere? Er du dum? Det er fordi, jeg låser ham fast. Jeg står inde i det her hus nu, Niklas. Er han derude? Jeg kan ikke se ham. Han må være væk. Godt. Det er sikkert. Nå, det var Freds datter fra sidste julefrokost. Eller hun gik altid og slog mig. Nå, kom nu, ned i Så en minen. dag, så trak jeg battet op i baglommen, så slog jeg Mathias, kom nu. Vi skal ned i minen. Jamen, der er ikke noget lys dernede. Nej, men jeg har fakler med. Der er Undskyld. jeg har også fakler med. Nej, hallo, det her det er vores guide, Mathias. Det er ham der. Vi kalder ham... Er det vores guide? Nej, lad være med at brænde vores guide, mand. Jeg hader guides. De har noget med skolen at gøre. Der er squadron! Jamen, så flyt dig. Jeg har alligevel ikke... Jeg har alligevel ikke så meget brug for det. Hey, du må ikke bruge dit x-ray, okay? X-ray, hvad snakker du om? Jeg hacker jo ikke, Niklas. Bare det ikke mere. Ikke mere, hvad? Hold da kæft. Hold kæft, du er dum. Det har han ellers gjort før. Ej, det har jeg så ikke. Jo, for 3 år siden, hvor min ven kom og installerede det for mig. Inde på den her server. Gjorde han det i går. Spillede han x-ray. Ja, det var bare ved grund, du ikke var her, så skal du sige et eller andet. Niklas, han er meget racistisk, når det handler om spil. Ja, det. Og han er meget nære i, når det handler om penge. Vi skulle til sådan en galafest i går. Han gad ikke at betale 30 kroner for at komme ind og få mad. Og så, men det var alligevel også noget lortemad. Så stod han og sagde over for vores lærer sådan, hvad så hvis jeg ikke gider have mad? Jamen, altså... Jeg spurgte jo bare ikke om, mand, og så... Så begynder hun at flippe ud, det gør hun altid ved dig. Nej, men seriøst, altså... Fordi en af mine venner, han havde glemt den der billet, der, ikke? Jeg går bare ind. Nu samler jeg den op fra jorden, ikke? Oh fuck, Adventure slutter om 5 minutter. Nå vel? Jo, det er et nyt warp, der er kommet. Jeg tror, nej, det er i Spawn. Så er der sådan noget parkour adventure. Nej vel, jeg vil godt have været med til det, så kunne vi have lavet en episode med det. Ja, nu er vi så allerede i gang med en episode. Lad være med at spise din kage, så kommer jeg og drukner dig. Undskyld. Ikke mens vi laver video, Niklas. Jamen, den smager bare så godt. Hey, forresten. Lille reklame her. Fra Kims Chips. Nemlig. Og Kims King of Peanuts. Og så er der kommet ny på. Er det kommet lyd på? Nej, ny. Niklas, jeg kan ikke forstå noget. Oh god! Oh god! Oh yes! Hop. Yeah! Er vi allerede oppe igen? Og en endermand! Mathias! Fuck! Løb ind, Niklas! En endermand. Møllekale! Kom her, endermand! Niklas! Skelet! Mathias! Jeg vil lige have min testpack på. Beskyt mig lige, Niklas. Jeg er i gang med til testpack. Au! Jeg tror ikke, det var så godt, jeg lige skiftede om til testpack. Jo. Prøv at se min testpack. Er den ikke fed? Hej, endermand. Se endermanden, han er syg i hovedet. Prøv at se ham. Ligner du mig? Skal jeg slå? Det var lige Fuck, min. Niklas, det var en dårlig idé. Det var en dårlig idé. Hey, der er en ko, fuck. Nej, det slunder! Jeg døde. Så døde du af en endermand, hvor du tager. Niklas, accepter lige. Til på accept for helvede. Jamen, det står så lige for en død. Spiser menneske. Spiser et menneske. Giv mig lige Den smager døren. Giv mig lige min ting. Nej, kom ind. Okay, den giver den ikke. Giv mig lige min ting. Hvor er du? Ja, jeg er lige her bag dig. Hvor? Er du zombie? Er du blevet Jeg er bidt? bag dig. Mathias, er du død? Nej, jeg står og slår zombien. Nu går jeg ind i huset. Hvad? Fuck, der er en zombie herinde. Nej, gå væk. Det er en mand. Nå, undskyld. Hvor er du, Mathias? Jeg står lige her. Der. God, endermand. Han står med plugs i hånden. Her. Hvorfor slår han mig? Her. Hvorfor slår du mig? Her. Jeg kan huske, meget brød jeg havde, Niklas. Her. Jeg har ikke spist noget. Her. Min saks!
Her. Og min ho. Ja. Altså, Det var det. hvis vi skal have en ordentlig ho, så skal jeg nok hente min eks. Ordentlig læ. Hvor er det glas? Ja, prøv lige at vende den. Hvad for noget kage er det, jeg kan høre, hva'? Er det jordbærkage? Mhm. Hvis du hopper på marken, så kommer jeg efter dig, Niklas. Så kigger jeg på Faction og slår dig. Okay. Så vi været Indtil videre, så er der ikke sket ret meget i 7. Ja. Skal vi op til F-rummet igen? Nej, jeg tænker lidt, vi kunne gå på det der adventure map der. Jamen, det slutter om 2 minutter. Men så Niklas, der er ild i foråret! ja, det er dumt. Nå, lad os gå op i F-rummet. Ja, og så tror jeg, at jeg lige lægger alle mine ting, så går jeg til spawn en gang. For lige at se, hvad der er. Ja. Altså, jeg ved ikke, hvordan I havde regnet med, at vores videoer ville være, men Sådan her. altså, det er jo min første video, ikke? Hvad fanden er det? Åh, det er chok. Det er jo min første video, som sagt, så Jeg jeg har ikke prøvet det før, og jeg ved ikke, hvordan det bliver. Når I ser på det. De ser noget godt, Niklas. Vi skal selv ind og se den også. Ja, det tænker jeg. Vi er i shoppen. Der er drop, tror jeg. Nå vel. Jeg tror, de er droppen. Hvor er Warp Adventure? Hvad står der her? Nyhed. Info. De er hernede. Hvor? Hey, hvor blev du af? Hvor blev du af, Mathias? Mathias! Hvor er du hen? Er du hernede? Jeg går hen. Hvad er det der? PvP? Jeg skal ikke ned i PvP. Jeg er oppe i toppen nu. Mathias, hvor gik du hen? Jeg er i Warp XP. Nej. Ja, der er alle. Dun, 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 dun. Nå, Der er en anden, der hedder Jamie i Warp XP. hvor er det der Warp Adventure der? Jeg ved det ikke. Undskyld. Det ser hun også gjort. Det tror jeg ikke, hun gjorde. Men det kan godt være, men jeg ved det sgu ikke. Hvor er I? Jeg tænkte Warp XP Farm. Jeg går til spawn nu. Et eller andet Warp Malamala. Og Warp Happy. Derhjemme så ha. Du kommer. Hey, det kunne egentlig også være på en anden video, vi skal lave. Så spiller vi noget, der hedder PvP-fest. Eller Slender. Mm. Det kan være, vi skal spille Slender. Jeg har ikke slender. Nej, hvor jeg spiller Slender. Ja, men jeg gider ikke spille slender. Nej. Vi skal jo også få vores seere til at skide i bukserne. Mm. Og dig. Jeg har aldrig prøvet Slender før. Det er jeg fandme glad for. Nu er jeg ude i PvP, Niklas. Mathias, Vi skal bruge kaktus. Mathias han var bange for at høre en CD på Minecraft. Ja, vi hører den. Skal jeg logge ind på en anden server, så de også kan høre den? Nej, det er lige meget. Det kan vi gøre i en anden video. Ja, i en anden video, så spiller vi altså ind på en anden server. Det er den samme server, som møder Pizza. Hvor jeg mødte Pizza. Han er nok stadig derinde. Vi spiller på sådan forskellige server. Vi spiller på den her, og så spiller vi på Noget, der hedder PvP-fest. ja, og så spiller vi på den med pizza. Ja, så spiller vi nok op på alt muligt andet, men... Ja, Nej, med hvis vi skal bruge glas glas. i vores hus. What the hell? Hey. Så hører noget ordentligt sprog, lille dreng. What the? Prøv at gætte, hvor høj Niklas han er. Eller ERB. 2 meter. Nej, han er ikke engang en. Skal vi vide, ja? Eller 2? Okay, jeg ved godt, du er en. 2. Ikke mere. 2. Du ved ikke... Hey, vi kan lave vores savemaskine på et eller andet tidspunkt, når vi får nok grej til det og sådan noget. Det er fordi mig og Niklas, vi har lavet en hjemmelavet savemaskine ud af, hvad var det, vi lavede det ud af? Hvad hedder det? Pistons. Ja, pistons. Ud af kun pistons og sand, så fik vi den ene til at bygge en bro, og når broen var færdigbygget, så kørte den bare resten af sandet igennem. Jeg har fundet en piston. Nå vel, hak. Jeg har 3 nu. La. Og et håndtag.
På dansk hedder det faktisk et stempel, har jeg lige fundet ud af. Et stempel. Et stempel. Jeg synes, det lyder. Jeg vil synes hellere foretrække det hed... Vidste du godt, du kunne smadre dem med hånden, ikke? Nej, det vidste jeg sørme godt. Lol, der nedergåbdøs. Åh! PP Gamers, jeg har fundet dem, der Chok. smadrede vores faction. Der var Nå vel? lidt serverbug, jo. Deres faction er også helt vildt griefet. Der er bare nogen, der har hældt vand ud over. Hej, lille æderkop. Hallo! Hej, Niklas, lille tulipan. kan du huske det der? Hej, Hello everybody! Hello, everybody. Hej, lille tulipan. Niklas, det er fint. Hvad så? Det er fint. Nej, det er ikke. Jeg tror, det bliver en Teams video. Hej, lille tulipan. Det kan også blive en dags video. Alle sammen, ny PvP-arena, kom med kit, men... Hvad hedder det? Hvor skal vi gå hen? Hvad skal vi skrive? Lol, der står en creeper der. Hej, lille bitte creeper. Hej, lille bitte De creeper. laver noget, så du kan skrive... De laver noget, så du kan skrive kit. Møj. De laver noget, så du kan skrive kit, og så får du et jernsvær. Nej, et stensvær var det. Det lyder spændende. Niklas, bliver det en teamvideo, tror du? Ja, måske. Det tror Godt jeg være. også. Men jeg synes, vi skal have noget Warp Adventure eller sådan et eller andet. Der kommer også lige om lidt, laver de, så vi kan skrive warp. Eller noget Hunger Game eller sådan et eller andet. Hey, vi kan tage en Hunger Games server på et tidspunkt. Ja, det kunne faktisk godt. Vi kunne også... Det er ærgerligt, fordi du er så dårlig til Hunger Games. Ja, okay, kun til PvP, men altså... Ja. Hey, jeg har fundet en eller anden, jeg kan se... Det er heller ikke det, der er meningen i Hunger Games, synes Okay, jeg. der er serverbug nu. Hvorfor? Det ved jeg ikke. Hej, lille tulipan. Er du en lille... Jeg har fundet en, der hedder Mikkel. Hvad så, Mikkel? Skriv til ham. En eller anden Mikkel understreg. Hvad så, han er- Mikkel? jeg kan se ham med mine retter. Mikkel. Jeg kan se ham med mine retter. Hacker. Nodus hacker. Jeg har ikke nogen. Jeg ved jo ikke, hvad det er, som jeg har fortalt jer. Alles YouTube. En gang så fik en af venner lov til at røre ved min computer, og så installerede han noget, men jeg har aldrig fundet ud af, hvad det er. Ja. Nej. Se, der kan I så se Mikkel. Hej, lille tulipan. Du kommer Undskyld. på YouTube. Jeg skriver lige til Mikkel, at han kommer på YouTube, og så går han til spawn. Han skrev sådan, Mikkel, du kommer på YouTube. Så går han til spawn. Jeg gider ikke YouTube, jeg hader YouTube. Så Har I hørt det der YouTube? Har I hørt det der med... ham der hedder... Nej, med damen, der siger, at YouTube, det skader små børn, som bliver aggressive af det. Og det passer jo ikke, altså for jeg er aggressiv i forvejen, men jeg bliver da ikke mere aggressiv af at spille det. Det er Også fordi ligesom ham der Jens der, som jeg fortalte jer om. Jeg Jeg elsker at mobbe ham. Kender I også dem, ikke? Der siger, at skolen bliver nok outet, ikke? Hvor det så ikke passer. Ved du hvad, så kommer vi faktisk. Vi kommer seriøst hjem til jer. Med baseballbat. Sådan noget, ikke? Sådan noget skal man ikke sige til os. At skolen, den ikke bliver nok outet, ikke? Så bliver vi sure. Det er på grund af, at vi ønsker, at den bliver nok outet. Ja, vi er faktisk nogen, der godt vil sidde og lave YouTube-videoer hele dagen, måske. Jeg kunne faktisk godt finde på at lave en YouTube-video på 5 timer. Og Ja, hvis I vil have en lang YouTube på 5 timer, ikke? En YouTube-video. Så skal I skrive det i kommentaren, fordi jeg vil med glæde lave en YouTube-video, der var 5 timer. Nemlig. Og så har vi nok Niklas med os. Helvede, ja. Jo. Så har vi nok EJB med os, hvis vi laver en YouTube-video på 5 timer. Men det går an på, om EJB gider. Ja. Men jeg tror, han kommer til at elske sin første video. Men, ja. Muligvis, ja. Altså, lige nu der er jeg ret... Hvordan skal jeg komme op herfra? Lige nu der er jeg ret forundret over, at om nogle... Er det minutter eller timer? Hvad, minutter eller timer? Jamen, det der for at uploade til YouTube. Nå nej, de tager det bare i minutter. Okay, så 300 minutter. Så det i min gamle video. Hvad? Det tog det i min gamle video. 300 minutter. 300 minutter. Jeg har et stort problem.
Hvad så? Jeg kan ikke komme hjem. Jeg kan ikke løbe. Jeg vil dø. Jamen, jeg mangler mad, og du ved, når den er helt nede i madbaren, Mathias. så blev du ved med at miste liv jo. Nå. Og jeg stod og mistede liv lige før. Mathias. Mhm. Det er ikke så godt. For jeg har ikke set home der. Nej, men jeg har sat F-home her. Ja. Det betyder så, at du bare skriver F-home, så kommer du her. Ja, det er da ligegyldigt. Og mig og EJB, vi er i samme faction, hvis I ikke vidste det. Ja. Okay. Det ved jeg godt. Vi er også i faction sammen med 2 andre, som måske... Som er sådan nogle haters mod. De hader mig, Niklas. De spiller... de spiller LOL med De spiller LOL, og LOL, det er et okay spil. Jeg vil reklamere for det, men... Altså, jeg synes... Nu ved jeg godt, LOL er et gratis spil, men... Det er fordi, Niklas, han er protestant mod gode spil, som han ikke selv kan spille, på grund af, at han har en dårlig computer. Ja, Eller han har ikke en dårlig computer. Han har ikke noget grafikkort til den. Eller han har et, men det er sådan noget. Det er stadig dårligt. Det er sådan noget lort. Ja. Jeg laver lige 64 brød. Okay. Prøv lige. Ved du, hvad jeg ved, hvad jeg har fundet? Jeg har fundet en skrant, og jeg kan ikke komme over. Hvad gør man i den Niklas, situation? jeg bruger din bygkiste. Hvad? Nå. Er det ikke frø, man skal bruge til det? Nej. Nej, det er hø. Ja. Det er Nej. wheat. Ikke home. F-home. Oui. Pas på med skrivefonen, for der er lava nu. Hvad så? Der er ikke lava. I alle sammen ved godt, man kan købe Fix All for 500 i spawn ved smeden. Fix all, hvad? Sådan alt bliver lavet. Hey, lad nu være med at kigge i min kiste. Seriøst. Nej, jeg kiggede ikke i den. Jeg laver bare lige min bøf her, hvis det er okay. Hvorfor kigger du i den? Det gør jeg sgu da ikke. Er du dum? Jeg kigger sgu da ikke i den. Har du et problem med min Niklas, jeg tror, det har blevet en meget lang video. Ja, den er allerede langtrykken, og jeg beklager YouTube. Men ja, altså. Sådan er det bare, når Niklas og Mathias giver den gas. Altså, jeg har bare ikke lyst til at stoppe videoen, fordi jeg har bare lyst til at fortsætte, altså. Lige pludselig kunne der være kommet sådan en flyvende ko, ikke også? Vi kan jo bare klippe lidt i den jo. Ja, det var en god idé. Hvis vi gider, så kan vi klippe lidt i den. Men Skal have det kommer alligevel til at tage pisse lang tid at uploade det her lort her. Ja. Jeg tror bare, jeg sætter den over i nat, inden jeg sover, og så i morgen tidlig. Så den Nej, vel er den først færdig i morgen tidlig. Prøv lige, lad mig lige snakke. Den er nok først Jeg har den. til i morgen tidlig. Nej, vel, det gider jeg ikke. Det gider jeg ikke. Vi stopper videoen nu, drenge. Ses alle sammen. Ej, Ha' det godt, YouTube. Farvel. Gør vi det? Nej, vi gør sgu da helt stående. Okay. Gjorde vi, eller gjorde vi ikke? Nej. Jeg har fundet på noget nyt til dine vinduer. Eller jeg har fundet på Nej. noget nyt til teltet. Vi skal have noget spænding nu, fordi nu sidder seerne og keder sig. Hvor lang tid har vi optaget? Ved jeg da ikke. Jeg kan ikke kigge, før den er slut. Nå, okay. Men seerne keder sig i hvert fald. Se, det er som et dejligt. Hvis de ikke er sappet over nu, og der er nogen, der er stadig hængende, så vil jeg sige, at de keder sig. Og hvis I keder jer, okay? Så lad være med Gud. Så trill bud. Nej, okay, det skal I så ikke gøre. Så niv jer. I må nive jer. Det siger Niklas altid til mig. Nej, det kommer man måske på toilet. Niklas, Hvad er det? elsker du ikke bare det her? Hvilket? Det er her på, kom og kigge herover. Hvad helvede er det? Men jeg gider ikke helt dernede, så jeg kunne få noget lov. Det ligner jo, at den har fået... Men altså, man. Nå, ja, men hvis vi skal tisse midt i videoen, Nej, det skal vi ikke. så må I nive jer. Det siger Niklas altid til mig. Niv jer, niv jer, niv jer og niv jer. Siger jeg det til jer, eller dig? Du siger det til os. Os? Jeg siger det De ikke. er en del af min familie. Ja, hvad? Hey, lad være! Kan du have Nej, mig og YouTube, vi er faktisk nærmest i familie sammen, kan du godt sige. Vi skal ikke have så meget lys lige her. Det kan man godt se, når du først lige har uploadet den første video. Ja, mig og YouTube, vi har fået et førstehåndsindtryk på.
Okay. La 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 la. Colorica. Colorica. Hey, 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 hey. Hey. Det er ikke okay. Hold lige fjern det glas. Gå væk. Nej, det ser godt ud! Nej, det er så grimt ud. Niklas, han elsker bare, når man sætter glas og sådan noget, rører ved hans hus. Så hvis I kommer ind på serveren, så rører ved hans hus. Det gør jeg i hvert fald ikke. Niklas, nu skal vi lægge Hey, os til at sove. hey, hey. Hvad har du gang i? Niklas, kom, vi lægger os til at sove. Okay. Jeg kan ikke sove. Altså, Min seng den er blå i min testpack, selvom jeg har sat den. ja, min ting, den er rød. Selvom den er blå, du har den i hånden. Så du stadig spiser kage. Nej, Ved I hvad, jeg spiser gifler. Ved I hvad, nu får I lov til at snakke med Niklas. Jeg går ud og henter Jeg nogle gifler. spiser gift. Niklas, hold kæft, jeg skal ud og hente nogle gifler. Okay. I får lov til at snakke lidt med Niklas, EJB. Og du skal lade være med at stå foran mig. Og lade være med at stå oven på mig. Vent lidt. Husk nu, det Jeg er har mig, en der god filmer Niklas. Jeg har en god idé. Men Niklas, han regner og leger lidt med jer og sådan noget. Så, og du Jeg går frem og tilbage. snak med dem. Ja, rolig nu. Hvad så YouTube? Godt. Hygger I jer? Spiser I kage? Det håber jeg. Jeg elsker kage. Der. Mathias. Nej. Altså, YouTube, prøv at høre her, okay? Nu vil jeg lige sige jer en ting, okay? En meget vigtig ting. I morgen, der kan I se vores video. Og I synes sikkert, den har været rigtig kedelig. Hvis I ikke er stoppet videre nu. Håber jeg selvfølgelig ikke, I er, men det nok det. Man regner lidt med, at ja. Jamen, ja. Okay. Så, YouTube. Så er jeg her igen, YouTube. Nå. Hvor kom vi fra? Ved du hvad, vi laver lidt gas med Mathias. Vi skal lige lave nogle pressure plates. Nej, det har han ikke. Ved du hvad? Okay, husk hvordan man laver dem. Det ved jeg ikke. Men Så er jeg tilbage. prøv lige at vente lidt. Nej, læg dig. Læg dig. Ja, Mathias. Det sagde hun også i går. Det er bundemiddel, man bruger, Niklas. Nej, det er ikke. Har du fået boner? Hey, kan du huske den der singleplay, du lavede med Jens, hvor du stod rundt om hjørnet med et håndtag? Håndtag. Ja. Nej. Hvor det lignede sådan en pik, der du bukkede, og lignede den var stiv. Prøv lige. Ja, Mathias, ved du hvordan man laver en hvad hedder det? En Ja. nej. Vi skal bruge noget af det der ild der, Nej. Det der dispenseren der, eller hvad den hedder. Sådan en har jeg. Jeg har en dispenser. Ja, en hvad hedder de, Mathias? De Hvad der, er det, som vi brugte til sandmaskinen. Ja. Ved du, hvad de hedder? Det kan jeg ikke huske. Hvad er det nu? Det er... De har sådan et underligt navn. De starter med A. Nej, P. På... Nej, det er Impressor Place. På... En... Post, nej. Nej, Det er pinligt. Men jeg kan ikke huske det. Hvad er det, de hedder? De hedder... De starter med P og slutter på... Ja, På. rejs du nu op, man. Hvad fanden?
Hvad fanden? Ja. Nå. Ja. Hvad er det nu, det hedder, Mathias? Du ved det. Jeg har 2 af dem. Nå, vi mangler slime blocks. Nå. Hey, skal vi ikke lave nogle fælder, Mathias? Prøv lige at give mig dem. Vi har jo allerede 2. Ved du, hvordan man laver dem? Hvad? Ja. Ved du? Ja. Så lav nogle. Jeg ved godt, man laver dem. Men så lad det være med at sige, du ved det. Du ved, Og jeg hvordan kan godt drikke noget varm kakao lige nu med flødeskum. det. Det kunne jeg ikke. Ved du, hvad jeg godt kunne drikke? Hvad? Cola. Ja. Siger du det- hele tiden. Mm-hmm. Er det, jeg gider kaste noget fra mit telt, mand? Nej, men... nu laver det bare ud for mit. Ja, hvad med du lige sætter det jord på plads, ellers så graver jeg bare dit hus ned. Lad være, hvis du går i gang med det, ikke? Hallo? Hallo? Mester! Jeg har sat den på plads. Prøv lige. Lad være! Det tog lang tid om at beslutte dig. Det skal være en voldgrav med vand. Nej, skal jeg det gider være. ikke. Så skal der være hajer nede i. Gå nu væk. Jeg har altså ikke dækket det hele, så jeg har kun dækket en blok. Så hvis I kommer til huset, så skal I bare smadre de her bloks her, fordi der er ikke nogen bloks nedenunder. La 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 la. La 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 la. Kan vi ikke flytte det her bur her til forne, faktisk? Jeg gider ikke have det her. Flyt det. Kom så, gå i gang. Så sidder jeg herinde og drikker kakao, mens du ordner det. Nå, jeg kan egentlig høre lidt af din lyd. Kom så, i sving. Hey, vi mangler at få claimed her, Mathias, så vi er nok power. Mathias. Mig. Nederen, han er gået på Giffel. Han er gået i Giffel-koma. Hvad er det for gud? Ja. Du er gået i Giffel-koma. Giffel-koma! Nej, lad nu være! Du skal ikke være dødt der. Gå nu væk. Seriøst, Mathias, lad være. Hallo, jeg retter heller ikke på dit hus, vel? Ja, du skulle lige være og smadre mit hus. Jamen, lad nu være, seriøst. Jeg gider ikke have det. Hvorfor har du sat det glas her? Hvad? Hvorfor har du sat glas her? Det er ikke mig. Det skal du sige. Ja, så siger vi det. Lad nu være! Gå Det er væk! ikke mig. Kan du bare gå i gang med dit eget projekt? Gå væk! Det er ikke mig. Ja. Gå i gang med dit eget projekt. Okay, serveren laggede der. Okay. Kunne du have mærket det? Nej. Gå væk. Det skal være sådan, det river. Du skal have sådan en noget redstone, så skal du koble det her til. Nej. Jo, prøv lige hold kæft. Nej. Hold kæft. Hold nu lige kæft, så sidder der et håndtag her på jorden. Nej. Så når du trækker i håndtaget, så flyver gulvet væk lige her. Ej, Lige her ved din dør, og så rammer de ned i lava. Så kan de ikke komme op. det gør det ikke, Mathias. Du er en for... Pulet abe. Jeg slukker han sin mikrofon. Lille taber. Nå, så er jeg igen. Nej, Mathias, nej. Mathias, nu ødelægger du det. Nu vil jeg seriøst, Mathias. Jeg gider faktisk ikke have det. Men det her, det er jo ikke piston. Du Nej. trækker væk igen og sætter på plads. Nå, er du pistons, det hedder. Det skal være klisterpistons. Mhm.
lad nu være. Men... Gå væk. Sådan der, så træk. Nej! Nej, nu ødelagde du mit bord. Mig? Ellers så bliver det skubbet. Nej, jeg tror faktisk, det står, hvor det skal. Prøv lige at flytte dig. Prøv lige at flytte dig. Giv mig en piste. Ja, det er mine. Det snyder bare 2 hele puger. Niklas, vi kan høre det. Jamen det... Det synes I ikke også, YouTube? Det går ondt i ørerne, når Niklas trækker det der væk. Giv mig nogle pistons, Mathias. Seriøst. Så skal du også give mig med håndklæde. Hvad fanden skete der med dit bord? La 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 la. La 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 la. Nå, Mathias. Mathias. Ja. Mathias, vi stopper videoen. Hvorfor? Så laver vi videre i morgen, så kan du uploade den. Okay, vi ses YouTube. Ses. Ha' det godt. Jeps. Prøv at vente, jeg skal lige hente noget, inden vi stopper videoen. Pas på hinanden. Niklas, kom med en lang forklaring om det. Hvad? Ja. Nå, pas på hinanden, YouTube. Ses i Ikke nu. morgen. Ikke nu. Farvel. Nej, vi skal have en god afslutning. Så kom. Vi hopper for dit tag. Okay. Okay, YouTube. Er I klar til at sige farvel? Farvel, YouTube! Nej, lad nu, Mathias.